Det kan man da ikke, når man bliver filmet. Du bliver filmet. Filmet? Ja. Nej. Gå nu ind og lave noget. Hvad er du gang i? Høj. Vi skubber derover. Det er mormors køkken. Hvad så? Ja, kom nu. Ja, Kommer der nogen, der kommer senere? Må man godt komme senere? Hvornår er lukket? Læn dig ind over en buffet. Hold da ikke. Farvel.